sidder her og venter på, at Tivoli ringer. De ansatte skal arbejde juleaftensdag for første gang nogensinde, og vi håber på, at vi kan forhandle kleiner til jul til dem. Har de fået svip? De ringer ikke. Nu stiller vi om til den virkelige verden. Nu skal jeg arbejde juleaften og undvære min familie, og jeg får ikke engang ekstra kleiner for det. Har ledelsen fået svip? I Stue får vi ekstra kleiner til jul. Det synes jeg er cool. Jeg swipper lige et par kleiner til de ansatte i Tivoli til jul. Hvad fuck sker der? Har de fået svip? Det er mega nederen, at de ikke får ekstra kleiner til jul i Tivoli. Det gør vi her i Biffen. Oko Service arbejder sammen med de ansatte i Tivoli for at få ekstra kleiner for at arbejde på juleaftensdag. Mens vi venter på Tivolis ledelse, så kan du hjælpe med at svippe kleiner til jul. Vi tager også MobilePay. Jeg har fået svip, du! Jeg har fået svip.